Rita forsøger sig med en lang bold. Patrick Karlgren kan nu... og her er altså frit mål. Får Drita udnyttet det? Det gør de, ja. De scorer til 1-0. FC Drita en lang bold, ser op til en hurtig angriber, og så Karlgren, der ikke kommer til bolden. Og så står der altså 1-0 til FC Drita. Ser bolden her. Karlgren på... Ja, det kan man godt kalde lidt af en skovtur, uden at forklejne ham. Og så går angriberen her med nummer 9, altså læg bolden ind i det tomme mål. Her er fint brudt her, hvis der er en Drita-spiller her. Philip Bundgaard, han får mulighed, kan han få den spark ind? Og her efterfølgende kan vi ikke kalde Sø og Marvin Eko, så står der altså 1-1. Randers FC er på tavlen. Protester fra lejren, der en Drita-spiller lagde sig ned. Han ligger stadigvæk ned oppe i midterfeltet, det er i hvert fald højlydt. Men altså ikke noget, der... Ja, frispark her, Philip Bundgaard, vi ser her. Får den sendt afsted med højre foden. Jeg tror, man er død, men Kallis får den sendt afsted. Og Marvin Eger står klar derinde og sætter en inderside på vores topscore den her sæson. Jeg kan da fortælle jer, at den slagende kriger, han er oppe og står igen. Så mere alvorligt var det her alligevel ikke. Det lød voldsomt. Det er jo godt nok næsten et helt nyt hold. Og her godt indlæg, og så er der mål. En hjørnesparksbold bliver sendt lige ind i panden på en af FC Drita-spillerne. Og så bringer han altså førerhold fra Kosovo foran med 2-1. Og nummer 6. Får den her langsom gengivelse, der er Mikkel Brund, der ikke lige får fulgt med ham. Og han kan altså forholdsvis nemt sætte panden på bolden og ind forbi en chanceløs Alexander Stankovic. Ind til Oliver Bjerrum. Kommer fint igen og glider igennem. Kan han afslutte? Tilbage til Marvin Eko. Og han scorer til 2-2. Fremragende opspil og fantastisk af unge Oliver Bjerrum Jensen, der sætter sin holdkammerat i scene på fornemste vis. Flot, flot angrebsfodbold her i Randers FC. Ser den her, Oliver Bjerrum, der selv kan afslutte, men i stedet for finder Marvin Eko, der altså bliver tomålsskytte. To mål af Marvin Eko i dag, vores topscorer. Sikkert sat ind med venstrefoden. Nu her har muligheden her Jakob Ankersen for os, og det er Steffen Odé, kan han få scoret? Og han gør det altså til 3-2. Og fint opsmarvet af Jakob Ankersen. Og Steffen Odal, så sikkerheden selv, den selvtillid og den mål. Næse må han godt tage med sig ind i forårssæsonen. Se her, en slem, slem fejl af en Drita forsvarer. Jakob Ankersen bliver reddet omkuld, men får at spille Steffen Odal fri. Og så svigter han altså ikke. Den nigerianske angriber. Så ligner det alligevel en Randers FC-sejr. Man må sige, at bredden har gjort sig gældende i kampen her.